Endelig er det blevet godt vejr. Så kan vi komme ud igen. Og i dag holder vi os her på stierne, fordi at terrænet er så vådt og blødt efter alt det regn, vi har fået. Så vi holder os her på stierne i dag. Ja, drengene ville rigtig gerne i terrænet, kunne jeg se. Så vi tager chancen at køre herud alligevel. Så må vi ikke håbe, at det bliver alt for vådt og blødt. Kom så, træk så. Kom, kør. Kør så. Ja, det er godt. Dygtigt. Kom så, træk så. Så må vi se, hvad der sker. Der kan jo ikke ske andet, end jeg kommer til at gå i mudder til knæene. Det går nok. Ja, så er vi ude i den tunge del af terrænet. Kom, kør. Det er godt, drenge. Dygtigt. Så er vi ude i den tunge del af terrænet, så jeg kommer nok til at skal stå af lige om lidt. Rocky, hvad laver du nu? Kom så, kør. Kør. Ja, det var godt. Ja, så holder vi lige 2 minutter herude. Og nyder den danske natur. Er I klar, drenge? Kom, kør. Kør så. Det er godt. Dygtig. Åh, er det hårdt her. Kom så. Kom så, drenge. Ja, det er godt. Det er dygtigt. Åh, der er alt det lugt. Bjørn, du kan ikke tisse at køre. Kom så. Kom så. Hold en pause herhen. Kom, skal lige ud af det her lyng her. Ja, nu holder vi en velfortjent pause. Og jeg tror, drengene, de vil gerne have sådan et lille stykke brød her. Værsgo, Bjørn. Vil du også have en, Rocky? Værsgo. Og så vil jeg have min kaffe. Ja. Det er trods alt 125 kilo, de trækker igennem terrænet. Så når de kun er 2, så må vi holde nogle ekstra pauser. Ja, kør nu. Så får vi våde fødder nu. Kør så, kør så. Kør så. Ja, det er godt. Ja, så nåede vi stranden. Og nu runder vi lige lidt herude, og så kører vi tilbage til bilen igen. Så er det også omkring de små 15, måske 16 kilometer, vi har kørt. Men det var godt at nå til stranden. Og jeg tror, hunden er ved at være lidt småtrætte nu. Ja, det er godt. Ja, kom så. Kom så, drenge. Nå, nu går den nedad. Gjorde den nu godt. Så kan vi se bilen. Jeg tror, drengene de er glade for at være færdige. Kom så, kør. Kom så. Venstre. Sådan, ja. Det er godt. Og hold lige ned. Og stå. Det var godt, drenge. Hvad så? Var det godt? Du får den der. Du får den der. Det var godt. Det var godt. Så fik vi kørt 15 kilometer. Det var godt. Så skal vi bare pakke sammen nu.